Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag har jeg den her kasse, der ligger en masse bolcher. Så er der sådan et hjul, jeg skal dreje på. Den lander på. Det er det, jeg skal spise. Så sig, hvad du hedder. jeg hedder Liv. Men det bliver... Men hvis jeg får burger, så er det en rigtig god start. Men jeg håber, hvis I synes, den her er god, så giv et like og subscribe. Lad os bare komme i gang med den her video. Jeg drejer hjulet. Ice Blasters. Ice Blasters. Det tager den her Ice Blasters. Det smager ikke så godt. Det smager jo ikke særlig godt. Læg den her. Den vil dreje igen. Den er ikke særlig god, så den spiser jeg ikke. Og jeg drejer hjulet. Nej, den tager jeg ikke. Den tager jeg ikke. Så tager du den næste. Den der. Det er den der. Den her tager jeg. Jeg prøver den. Sig, hvad den smager af. Hvad står der? Strawberry. Den smager af jordbær. Men jeg kan få et eller andet at drikke til dem. Der er jo ingen, der kan lide det her. Jeg prøver igen at spænde hjulet. Og den anden. Mor. Det er den der, den er på. Okay. Hindbær. Hindbær. Og så er det den sidste. Så er det den sidste. Det er vandmelon. Vandmelon. Det var bare så ret cola. Er det? Det smager overhovedet ikke af vandmelon. Der er jo ingen, der kan lide det. Tak fordi I så med. Tak fordi I så med. Hej hej.